Hvorfor skulle jeg kunne blive iværksætter? Jeg er jo bare en helt normal studerende. Det er sådan lidt en skillevej, du står overfor, hvor du godt ved, at du skal langt væk fra din comfort zone. Drømmen har jo egentlig altid været der. Men jeg var i tvivl om, jeg kunne klare det. To be honest, I was a little bit scared about leaving my bubble as a scientist and start a business. Det var jo for mig et stort skridt at bryde ud som iværksætter. Men jeg har heldigvis fået en masse sparring og hjælp med fra The Kitchen. Altså, jeg ville lyve, hvis jeg sagde, at rejsen hertil har været let. Det har været sindssygt frustrerende og til tider virket helt umuligt. Forretningsmodel og investorer, det virker som en kæmpe udfordring. Men vi blev nødt til at få hjælp til at få det lært, så vi kunne skabe impact af vores forskning. Every time that you try something new, you always bring the possibility of failure. The Kitchen har vist mig, at iværksætteri kan se ud på mange måder, og det har givet mig sindssygt meget tryghed som iværksætter. De har hjulpet mig hver gang, jeg har tænkt, det her, det kan jeg bare ikke. The Kitchen har gjort det mere trygt at gå fra forsker til at blive iværksætter. In many ways, The Kitchen has brought safety into the unknown.